Jeg hedder Laura, jeg er 20 år, og jeg er i lærer som EUX automatiktekniker og skal til Skills her i 2020. Det fede ved at deltage i Skills, det er udfordringen i det, og selvfølgelig også den faglige stolthed, der er i at skulle med. Vi skal over og lave det, vi alle sammen elsker at lave og brænder for. Det bedste ved vores fag er helt klart at få det hele til at spille op i en højere enhed. Hvordan forskellige styringer spiller sammen, hvordan programmering, elektriske signaler og luft skal løse. Bliver brugt til at løse en opgave. Jeg står i lære ude ved Danish Crown i Horsens, hvor jeg arbejder som tekniker og vedligeholdelsestekniker. Det gode ved det derude er, at anlægget er så stort, at vi virkelig har alting, så man kommer godt omkring. Det fede ved at være ude i praktik, det er jo helt klart, at vi får lov til at arbejde med vores hænder og bruge alle de kompetencer, vi har tilegnet os på skole og i løbet af vores læretid. Og EUX'en gav bare rigtig god mening for mig, fordi jeg rigtig gerne vil læse videre, eller i det mindste bare have muligheden for det. Uden at skulle bruge 3 år på gymnasiet. Når jeg er færdig med at tage min uddannelse, vil jeg umiddelbart gerne læse til ingeniør. Men det gode ved EUX'en er også, at det åbner op for så mange muligheder. En ting er, at vi har erhvervserfaring, men fordi vi også tager en gymnasial uddannelse, så cutter det noget af vores tid af, hvis vi vælger at læse videre. Altså, der er så mange muligheder.